Vi har sådan traditioner i Island. Vi har sådan 13 julemænd, som kommer ind til byen. Og de starter at komme natten til den 12. Og de kommer ind hver eneste dag, og de har alle sit eget navn og egen rolle. Og de har en mor og en far, som bor oppe i bjergene, og en kat. Moren er lidt sådan en heks. Så hvis man var uagtig i gamle dage, så ville hun komme og stjæle børn og spise dem. Og så har man sin sko ude i vinduet, og så får man nogle gave eller chokolade eller noget fra de julemænd hver nat indtil den 24. Men hvis man er lidt uagtig barn, så får man ofte en kartoffel, som så har man ikke været så god den der. Det er ikke særlig sjovt, hvis man får en kartoffel. Stuver, han er meget lille. Han er virkelig lille. Han er bare sådan en, ja, han er næsten en dværg. Så han har lidt svært med at komme ind i byen nogle gange, fordi hvis det er meget sne, så kan han svært med at gå. Men han er meget sjov fyr. Man kan næsten ikke nå op i skoen der, fordi vi stiller skoen i vinduet. Så kan næsten ikke nogen gang nå op til at stille nogle gave i skoen. Så har vi her potterslækker, det er en anden en. Han kom den 16. Det var i fredags. Han slækker alle potter og pande. Han er sulten. Til juleaften så alle sammen får de lov til at vælge, hvad de vil spise. Så en gang hjemme hos mig, så skulle min mor lave, tror jeg, 4 eller 5 rette. Fordi ingen ville det samme. Så min søster spiste fisk, og min bror spiste lampekød, og jeg tror, jeg spiste, jo, måske også lampekød. Og så min forældre spiste ruber, så vi kunne ikke lide det ruber der. Jeg tror i hvert fald, det var 3 eller måske 4 forskellige. Så det var lidt stressende. Så er det, ja, askerslægger som, og hørderskætler. Han tager døren og smækker døren hele tiden. Og så er det skirgommer. Han spiser masser af skir. Man skal helst efterlade en skir, en lille skir ude i vinduet, når han kommer. Så han kan få noget. Og ham her også her, Bjugnarkrækker, som spiser sådan en stor pølse. Han kommer nu i næste uge. I min gamle børneskole så fik vi æble og appelsiner fra julemanden. Og det var meget fint i gamle dage. Vi havde ikke så mange frugt i Island. Glückager, han kigger en vinduet, og så gavter þegar han har stor næse. Han kan lige lugte det hele. Jeg har haft lidt travlt. Jeg har haft 2 julemarkeder sidste 2 weekender, hvor jeg sælger nogle af mine ting, som jeg producerer selv. Som er lidt som bakke og juletræ, eller smykketræ og lysestæ og bladekurv. Og flere andre ting, fiskelampe og sådan noget. Så det har været sidste 2 weekender. Det har været lidt travlt med at være stå på julemarkedet. Kjet Kroger, den kommer den 23. Han stjæler nogle gange lampekulde fra folk. Og han kan godt lide kød. Og så er det den sidste, det er Kertasnikken. Han er meget med julelys. Han kan godt lide julelys, så han... Det skal man også sætte helst et julelys ud i vinduet, så han kan få ind med hjem. Så. Det er vores 13 julemænd. Så er det katten. Så man skal helst have en soft... Man skal helst have et tøj, eller man skal helst have et nyt tøj, eller en pakke, som er ikke hård, men soft, som har noget tøj til julegave. For ellers går man i julekat, hvis man har ikke noget nyt tøj til jul. Det behøver ikke være mere end en sok, eller et par sokker, eller vante, eller huer. Ja. Det er vores sådan lille juletradition. De ser lidt sådan mærkeligt ud. Det er ikke helt almindelige julemænd, men...